Når eleverne har noget på hjertet, de synes ikke går så godt på skolen, så kommer de til os i elevrådet, og så fikser vi det. Og det er meget fedt, at man kan lige lære nogle andre mennesker at kende, end dem man måske lige går i klasse med. Så, ja, det synes jeg faktisk er ret fedt. Ja. Det er mega fedt. Du har et ansvar for dine klasser, for dig selv, og så også på en måde for hele skolen, for man er virkelig med til at bestemme rigtig meget og arrangere en masse ting. Og så kommer man i good standing med lærerne, hvis... Man kan i hvert fald fedt lidt ekstra for dem. Ja, det kender Oliver altid. Elevrådsmøderne varer typisk et modul. Og der starter vi med en orientering om, hvad der skete til det sidste møde. Nogle gange så laver vi lige en lille leg. En akavet leg, ja. En akavet leg for lige at være lidt social. Der er mange kager, og der er meget kaffe. Til elevrådsmøden, der står Sofie og snakker rigtig meget, og det gør Elisabeth også. Og lytter til Sofie og Elisabeth. Som altid så har noget godt at sige. Ja. Er der en rygepause for dem, der er ude at ryge, og så er der også noget kaffekage, og så er der noget eventuelt. Elevrådet står for nogle forskellige kampagner. For eksempel så har vi Charity Group, hvor vi har været med til Smid Tøj-kampagne, hvor vi hængte tøj og undertøj rundt omkring i kantinen. Den fedeste kampagne, det var nok den, hvor der blev hejst bannere ned i kantinen, og der blev sat musik på, som var... Det føltes rigtig High School Musical-agtigt. Og det var ret sjovt at være med til at hænge sit tøj op. Især undertøj. Hvis jeg skulle beskrive elevrådet i et ord, tror jeg vil sige sammenhold. Kaffe. Kaffe. Venner. Overveje. Med et ord. Lovlig bindestreg fravær. Tror jeg. Ja. Ja. Må jeg godt sige sådan noget her, eller er det helt lost? Hvis du gerne vil tage ansvar og være glad og hygge dig med kaffe og småkager, og så sammen med en rigtig masse dejlige mennesker, så skal du i hvert fald melde dig ind. Så meld jer ind i elevrådet. Så meld jer ind, altså. Dreams do come true. #support the elevråd.